Dette er en video om mine kompetencer og hvordan min hjemmeside er bygget op. Det er et billede af mig. Jeg hedder Hans Christian Andersen og har en uddannelse som cand.mag. Her kan du se mit domænenavn. Min hjemmeside indeholder mine kompetencer på velkomstsiden, sociologi, pædagogik, studieteknik, web, grafik og til sidst kontaktinfo. På hver side vil der være en beskrivelse af mine specifikke kompetencer. Du kan skrive en mail til mig eller gå ind på min Facebook, Twitter, LinkedIn eller Google Plus profil. Tak for denne gang. Du kan finde flere informationer på mit domæne.